The Unforgiven i sådan lidt akustisk guitararrangement her. Det er et Metallica-nummer. Og der er noget fingerspil hernede, hvor vi skal bruge de her tre fingre og tommelfingeren lidt. Og grebet vi tager herop, det er sådan en A18-9. Normalt er det en mol, A-mol med fingrene på her. Men lige nu, det starter med den A. Så kigger vi ned på højre hånden her, så siger vi. Så starter den hernede. 1 og 2 og 3 og 4. 1 og 2 og 3 og 4. Så på det første 1, der tager man A-strengen sammen med, så det er de her to fingre. Så siger vi. 1 og 2 og 3 og 4. Og den sidste her. Der sætter man lige pegefingeren på heroppe. Så det siger. På. Det kommer fire gange, siger det. 3, 4. Det kører simpelthen bare derudad. Efter introen, som er det her, så kommer der et stykke, hvor gitaren den siger, som vi siger, 1, 2. Så det siger, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 og 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 og... Det er lige med at huske rytmen, men ellers skal jeg sige det samtidig med. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2. Det er den melodi, som vi synes. Rytmen hernede, hvis vi spiller rytme guitar og ikke spiller melodi her, så kan vi sige til ned, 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 op, ned, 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 op, bam, da, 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 da. Jeg har vist sådan set det hele. Det kunne være, at jeg skulle prøve at spille verset en gang mere. Så jeg kan synge rigtigt og spille rigtigt her. 3, 4. What I felt, what I know, never shine through in what I've shown. Never free, never see, won't see what might have been. What I felt, what I know, never shine through in what I've shown, never free.
tommelfingeren herop. Enten kan man holde den herop, eller også kan man holde den lidt mere hernede bagpå. Det kommer lidt an på, hvor nemt man har ved at trykke strengene ned. God øvelse.